Man bliver aldrig for gammel til at køre i Lego-bil. Bilen er en Formel 1-bil, som Åge og hans kolleger har samlet til Lego-messe i Bella Centeret. Udover teknisk snille, skal Åge også bruge masser af pædagogik. Der kommer rigtig mange børn og vil op og prøve at sidde i bilen. Og det er jo ikke alle børn, der er lige gode til at stå i kø. Så der kan nogle gange ske lidt frustrationer blandt børn, når de bliver ked af det. Og så må man jo lige prøve at trøste de børn lidt, som står her ved at fange deres opmærksomhed med et eller andet. Formel 1-bilen er et trækplaster for både store og små og tidligere racerkørere. Og når børnene trænger til lidt fart over feltet, ja, så står Åge klar med Lego Racers. Nogle af de børn, som ikke lige helt har tålmodighed til selv at bygge en bil herovre, der har vi taget en af vores færdige modeller, som vi har bygget, så børnene de kan få lov til at prøve sådan en raketbil af her. Sådan, ja.